Så. Godt så, det er pisker. Nej, det går det vej, det der. Kom nu. En strøm, den går. Kom nu. Pas nu på, du kommer ned i det der ræb der. Så stiller der. Kom nu for helvede. Hold nu kæft. Så stiller på den der. Jeg filmer dig sammen. Nej. Kom nu lige, jeg filmer. Den tager en strøm. Jeg kommer lige efter dig. Kom nu. Det er ikke koldt det her, vel? Kom så. Ja, kom nu. Du er sej, mand. For 2 kroner. Hvad så så? Ja, okay, du får 2 kroner for det. Det er fandme i orden. Det kommer 2 kroner. Ja, du skal nok få dem bagefter. Det ved jeg også godt. Okay. 3 tagbær på nu. 1, 2, 3. Nu. Det er dejligt havn der, ikke også? Okay. Kan så? Du skal bare ikke ramme rebet, vel? Kom vi der? Jamen, det gør det. Du er fandme stadig, det er godt, du er syg, du er. Du er fandme syg. Ja, jamen, der er tykt nok. Hallo, det er herinde, hvor de skal sejle. Så kom nu lige for helvede, den bruger jo alt frem. Ja, på rød. Kom nu lige. Ej, seriøst, kom nu. Ja, nerveren på. En dejlig havn. Og solen. En dejlig varmt vand, som så det koldt. Ja, okay. Så bare, du skal bare have det der noget, så laves det der. Så har vi så fra 16 her. Så koster det så. Kom nu. Jeg kan godt tænke, at du bare lukke. Nej, kom nu, mand. Super lækker. Nu. Godt. 1, 2, 3. Nu. Nej, kom nu. Okay. Det er sej, kom nu. Ja, det er nu ikke lukket. Nej, jeg er en kylling. Du får 2 kroner for. Det er den her kom. Fuck, jeg keder mig. Vi står så her i Virksund Havn, og der sidder så Moe. Det var ikke lidt. Han prøver at fortsætte et eller andet dernede. Han har sådan en kylling, ikke også? Men jeg står og tager sådan. Ja, okay, jeg er klar. Er klar, gutter? Ja! Så 3, 2, 1. Jeg skal regne med, det er meget koldt. Ja, der er 909 meter, okay? Der er en fin jolle. Og der skal bolle. Har sidst kommet. 10, 20, 30, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 120. Vi gider ikke blive ved med at vente. Kom nu lige. Hvor må du hoppe i vand? Ja, jeg håber ikke i. Jeg smutter i. Okay. Jeg skal lige tage en dyb indånding. Hør ham tage en dyb indånding. Hør ham tage en dyb Ja. Optag det. Ja, vi skal fandme vise det her. Det kan fandme sådan lidt. Det gør du vejt. Seriøst, der er kun halv meter dybt eller sådan Kan noget. der ikke røg på bunden? Jeg røg bunden der. Ej, det kan jeg godt se, det er så også. Ej, seriøst, der skal jeg fandme ikke ned så. Gjorde det ikke ondt? Nej. Så skal vi fandme ikke bade der. Seriøst, det skal vi fandme ikke. Hvor så sort vand det blev, mand. Han kunne sådan her. Nej. Så skal vi fandme. Så skal vi kraftedeme ikke bade der, mand. Prøv at se her, har vi mesteren her. Ui. Hvor dejligt. Så skal jeg fandme heller ikke der. Det var ikke koldt. Ej, seriøst, mand. Det er ikke så ikke plads, der er så lavt. Så var du bare bunden der, hva'? Ja, det var bare sådan en masse ulækkert noget dernede. Så kiggede du bare op der. Hey, hvor er det? Og jeg filmer stadig.